sgu dejligt vejr, Vandheim, ikke? Det er ganske overskyet, herr Evald. Det er synd ved så smuk en begivenhed. Han har sgu ikke fortjent bedre, Carlo. Sådan som han har behandlet min søster. Og hun er sgu ellers en følsom maskine. Fru Ely, er det deres søster? Jamen, jeg så straks, at de er en fin familie. Det er meget muligt, at Carlo er din ven, Geo, men han er nu lige livlig nok. Men vi tager også lige hjem bagefter, Ulla. Vi bliver ikke til kaffen. Nej, du skal også hjem og tælle sømkassen op. Hvad fanden er det for noget at slæbe mig med til, brormand? Jeg kunne have været i havnen og finde mig en rig større. Jeg synes, når du endelig var hjemme, så skulle du heller ikke gå glip af højtidelighed. Højtideligheden. Du lyder sgu mere og mere som mor. Okay, jeg fiser af bagefter. Stik mig lige en tusse, ikke? Du fik jo en i morges. Det er 4 timer siden, Walter. Hvor ser han majestætlig ud? Han ligner Walters far. Han ligner en bændelorm. Hvorfor har du ikke præsenteret mig for ham før? Som det står skrevet hos en anden stor filmsproducent, min kollega Regnvær Fastspænder, eller Faster Plovfur, eller hvad fanden for en pumpstok han her. Angst ærer sjæl op. Hvad så skal det? Væk dig for hulen! Hvad fanden er nu det for noget, væk? Angst stjæler og lærer ligesom ruster biler op, ikke? Så skal Cortinaen ind, ikke? Er du klar, Ellie? Antænde apparatet. Hej, Ellie. Hvad siger du, Ellie? Får du jord i hovedet, siger du? Det har sgu da altid haft. Hør I den? Jeg ved sgu ikke, hvor far får det fra.